ligger en foderbygbunke med foderbyg på 700 tons. Og det har en samlet værdi af omkring 1,2 til 1,3 millioner, som situationen er i dag. Det er placeret her, der er lagt sensorer ud, som måler temperaturen i bunken hver 10. minut, helt døgnet rundt. Og det kommer så ind på en hjemmeside, hvor man kan konstatere, hvordan og hvorledes temperaturudviklingen er i bunken. Det er først, da vi når hen i omkring november måned, at vi kan se en temperaturudvikling i bunken. Lige pludselig i løbet af 2 dage, der steg temperaturen omkring 20 grader fra den lærrede temperatur. På resten af grunden, der stak den af med 20 grader opadgående retning. Og så startede vi med at belufte selve bunken for at prøve at holde temperaturen nede med det, man kalder en pletfjerner. Og der skete også det, at vi fik kølet områderne ned, men i kraft af, det var en manuel køling, og så har vi trukket vandet ned fra bunken her op i toppen, så det er et meget, meget begrænset tab, vi har nu, fordi nu er det vand, det kommer op, og så er der omkring 5 cm spire på bunken, der hvor det område det var, og det er det, vi har begrænset tabet til. Så der er måske et tab på den her store bunke her på 500 kilo. Det er det, der er tabet. Ellers havde det måske været omkring 50-70-80 tons, vi skulle kassere. Det havde været op imod 100.000, vi kunne have mistet i kroner og øre, hvis ikke vi havde opdaget det i tide. Og vi havde ikke opdaget det i tide, fordi vi var nok rimelig sikre på, at den bunke, der ligger her, det var rigtig tørt, det korn, der vi lagde det ind.